Velkommen til LinkedIn Talkshowet, som jo er vores øh, webinarformat. Øh, jeg hedder Leif Karlsen. Øh, hvis I ikke lige skulle vide, øh, hvem jeg vi er, og til hverdag, der driver jeg en virksomhed, der hedder Sol Selling Company, sammen med Eva. Vi blev etableret i øh, 2014. Og det, vi gør, det er, at vi hjælper virksomheder med at skabe salg uden at sælge ved det, der hedder Sol Selling Metodik, og det gør vi sådan en i foredrag, kurser, workshops, rådgivning, sparring, og så er der nogle kunder, vi sidder og laver noget indhold for. Men hvad med dig, René? Hvad er du for en størrelse? Jamen, øh, øh, ja, velkommen alle sammen. Jeg hedder René Jetting. Jeg er tekstforfatter og forfatter, og så kan jeg godt lide at øh, lege lidt digitalt. Jeg kan godt lide, øh, øh, hvad kan man sige, at jeg kan godt lide at hjælpe folk med at opbygge et men også at sælge, øh, hvad kan man sige, viden eller produkter sådan online. Ja, og øh, du har jo selv, kan man sige, en baggrund i forhold til til verden med, at du blandt andet det, der hedder skrive -camp. Men det kommer vi jo til at snakke meget mere om lidt senere, fordi vi også kommer til at lave noget live-demo på, på de her ting her. Helt over det, så skal vi snakke omkring ideen med at bygge dit eget community. Og jeg kan for lige at sætte, hvordan kommer vi overhovedet på det, fordi det er i hvert fald ikke noget, vi i Social Selling Company lever af på den måde. Men, men historien er kort, at vi for tre måneder siden, øh, etableret i vores eget community, efter at have haft en dialog med René, og det kommer vi til at snakke meget mere om, der med, hvem indvender sig i community til, hvem kan det give mening for. Øh, og der har vi brugt René really meget i den her sparring for vores udkommende, og det gør i hvert fald at vi noget mål med, med opstarten af vores community, og synes selv, at vi har fået en succesfuld lancering. Og der snakkede René og jeg bare om, øh, måske var der andre, der kunne have glædet af øh, den rejse, vi har været på. Så det er sådan meget øh, konkret, lavpraktisk, at jeg prøver at, snakke om, omkring de her forskellige ting. Vi kommer til at snakke om, hvorfor skal man have det, hvem giver det mening for, hvad kan der være fælder, hvilke platformer er der. Vi kommer også til at live-agtigt og, øh, og kommer til at vise for dem, der tænker, hvad er nu det her community for noget, øh, sådan at, at, det bliver ikke bare lige en overskrift, men at vi rent faktisk går ind og viser de her ting. Øh, der, hvor vi også begge to meget gerne vil være ærlige omkring tingene, det er jo også, at der er jo også, at altså, der er noget arbejde bag det her øh, og prøve at invitere lidt bag maskinen så I får et indsigt øh, i, i det her i hvert fald. Formålet er som sagt masser af inspiration. Skriv ned, når du laver noter, øh, konkret vidensstilling, og så stille meget gerne spørgsmål. Det er øh, sjovere at lave et, hvor I bare giver den gas, øh, så I skal bare skrive. Der er ikke nogen spørgsmål, der er for store eller for små øh, til det her, så bare spørg løs. Men skal vi ikke øh, komme i gang, øh, René? Vi har jo... jo det synes ja. jeg. Det som en vi har jo en lille indflyvning her. Det har jeg altid, når vi, når vi laver webinar eller underviser for den så skyld. Øh, og det er jo, gør vi, at jeg lige stiller et spørgsmål der hedder, hvad det der community, hvad er det for en størrelse, René? Hvad er det for noget? Jamen, man kan sige, at community er jo en eller anden form for fællesskab, hvor vi deler noget omkring det samme emne. Øh, eksempelvis mit skrivekam. jamen alle folk, øh, ej ikke alle, men mange vil gerne skrive en bog. Jamen, så, så bruger jeg det her skrivekamp til, at vi, vi skriver sammen flere gange om ugen. Ikke? Så, så vores fællesmål, der er et udkommende Ja. Og det er jo et, øh, altså man kan jo sige, øh, i, i mange år har begrebet jo eksisteret, øh, om det, vi kalder det så altså fællesskab, eller hvis det er meget så mange ting, så kommer det jo enten fra USA eller andre store lande, hvor man også snakker om, community. det kan være et lokalt samfund. Men, men det er jo egentlig i bund og grund en benævnelse for, Øh, hvordan kan vi skabe noget, hvor vi sammen kan være en del af det, og det er der, hvor at der allerede i den sammenhæng er et stort forskel i forhold til et virksomhed, et website, øh, fordi et website er jo bare en, øh, jeg ved godt, man kan på visse website, der kan man skrive kommentarer på bloggen, det har vi også selv på vores, men det er jo mange gange sådan en mere envejs øh, front, det er mere det, den der facade, hvor at, øh, øh, community, der er det jo mere, at vi folk indenfor og er en del af den her øh, faglige, kan man sige, der faglige fællesskab. Der er vel også noget omkring, at det er sådan noget med samskabelse, fælles løsning af problemer, at det, det er ikke kun, det, det kan godt være, det er sådan i starten, men, men, men ideen er vel et eller andet sted også, at et, et community over tid ligesom skal kunne altså, være selvkørende i forhold til, at man, man hjælper hinanden. Jamen helt sikkert. Jeg plejer, jeg plejer lidt at sammenligne et community med en restaurant. Øh, din hjemmeside, det er der, hvor vi venter. Det er der, hvor vi sidder i barnet og får en, en øh, lille øh, sød hvidvin. Men når du kommer ind i restauranten og du sidder ved bordet øh, sammen med dem, du nu er sammen med, det er community. Det er der, hvor vi deler viden og erfaringer og snakker sammen. Ja. Og, og det er også der, der sker noget magisk. Det der med, at du, du ved at du er selv øh, leger for Eva, at øh, ved jeres LinkedIn community. Altså hvor vi deler viden og erfaringer med omkring LinkedIn. Øhm, det, det synes jeg det, det er det spændende ved et community, ved et fællesskab. Ja. Og så er det også en, øh, megast, øh, det, det er i hvert fald noget af det, som, som Eva og jeg selv blev overrasket over på vores, at, at øh, det er en meget mere levende organisme. Hvis man ellers får nogle, nogle folk ombord, der, der kan man sige, øh, bekender sig til tanken om community og at blive en del af et fællesskab, så er det en meget mere levende øh, organisme igen. I et website, der kan vi øh, der kan vi lede folk ud af nogle bestemte gange. Øh, der skal man være lidt indstillet på, at øh, der kan, det ikke fordi, der kan være kaos nødvendigvis, men folk, øh, de bevæger sig rundt på forskellige måder, fordi de måske både kan være nysgerrige, eller de kender ikke rummene, øh, kanalerne, der er her. Så, så igen, det er sådan en mere, øh, ikke fordi, der ikke kan være styr på tingene, men, men igen, det er en mere levende organisme i forhold til folk, hvordan de vælger at bruge øh, de her ting her. Og det leder mig måske over til, at vi lige også skulle snakke lidt om, René, hvad, hvad er det man kan bruge community til øh, i, i, i den her sammenhæng? Hvad er det helt konkret, der kan give mening øh, for øh, for os øh, at bruge platformene til? Jamen, ja, men helt klart. Jeg kan se et community, det er det hvor du, jeg betræder lidt som hvis du har et bibliotek, lad os sige, du har noget viden eller du har en service, du egentlig gerne vil hjælpe folk med. Det kan være. Jeg skal blive bedre til LinkedIn, eller jeg vil gerne skrive en bog, eller jeg vil godt lære at spille guitar, mm. eller jeg kunne godt tænke mig at lære at lave god mad, øh, hvis jeg nu var kok. Jamen, så havde jeg jo så et community, hvor jeg kunne dele ud af min viden. Men det, der er det gode ved community, det er, at medlemmerne, øh, deltagerne, kan snakke med hinanden. Mm. Og jeg plejer at sige, at det kommer alene for vores videns skyld, men vi bliver et, commun et community eller i et fællesskab, på grund af de øh, mennesker, vi møder derinde, altså de relationer, vi skaber det er derfor, vi bliver der. Ja. Jeg har selv været medlem af en madgruppe, øh, ja, jeg tror i to år. Og jeg blev der, fordi at det var nogle gode retter, men også, fordi jeg lærte at lave mad. Jeg godt lide at lave mad. Men, men øh, jeg blev der også, fordi jeg lærte nogle andre mennesker at kende, hvor vi delte nogle ting omkring noget mad og sådan mm -hmm. noget. Jeg synes jo også der, hvor øh, igen, vi skal det er lidt ud af baggrunden for, at vi øh, kommer over i community for, for vores udkommende. Til at sige, vi, Eva og jeg driver jo en virksomhed, hvor vi er et lille konsulent- og kursushus, øh, hvor vi laver foredrag, og vi holder kurser, og vi laver online-træning øh, om på corona. Der er det jo i høj grad en, øh, en vigtig del af vores øh, måde at tilgå kunderne på, fordi de, de er bare meget mere orienteret mod øh, at bruge øh, kan man sige, det at lave øh, vidensdeling og blive undervist på video. Og der er en af de ting, vi savnede eksempelvis, det var, øh, hvordan kan vi holde fast i vores kunder, når vi nu har været ude og undervise en dag? Hvordan kan vi, øh, når vi også når vi holder for eksempel holder webinar her i dag, hvordan kan vi i højere grad prøve at holde fast i folk? Øh, og når jeg nu siger holde fast, så er det ikke sådan at være omklamret, men så er det simpelthen, kan vi få nogle dialoger med folk? Kan vi... Øh, kan vi svare på spørgsmål? Og der havde vi egentlig tidligere lavet sådan nogle landing pages, hvor folk så kunne få, hvis vi underviste, så kunne vores slides, var der vores skabeloner. Folk kunne i princippet skrive øh, kommentarer nede under stille spørgsmål. Det gjorde de bare for at være, være meget ærlige. Det, det gjorde de aldrig. Øh, det, altså, det, det er ikke, igen, det der med opfattelse af et website. Der savnede vi bare det der med, hvordan kan vi øh, egentlig forlænge effekten af vores undervisning? Hvordan kan vi... Øh, skabe nogle relationer mod dem, der gerne vil, og det handler jo ikke om, hvis vi ser, hvad jeg er ude og undervise, så vi underviser for 25 mand eller 50 personer, eller vi udholder foredrag for 100, så handler det jo ikke om, at der er 50 eller 100, der skal ind, tvinges ind i et community, men hvis der nu er 5 eller 10, kender du sikkert selv, hvis I, I selv er ude at undervise, eller, eller er ude at deltage, at der er altid lige en håndfuld, der er lidt mere aktiv og spørger ind på de her ting, og der er det bare igen erfaringen, at... Øh, at der er det altså rigtig godt at have sådan et sted, hvor vi rent faktisk gør det nemt for os at have dialoger. det er jo også, det kommer I til at se, når, når vi går ind og viser det sådan lidt mere live, at det er lige præcis det, vi har mulighed for i et community, at vi kan gå ind og skabe de her dialoger over for dem, der gerne vil være med i festen på den her måde. det vi kender det vel også lidt fra Facebook-grupper, LinkedIn-grupper. Ikke, at det nødvendigvis altid har været et hit, men det er jo lidt det samme princip, at der er nogen, der der samles om en interesse en, en for et eller andet område, øh, at det ligesom er det det, det, det handler om? Jamen, der er det helt klart. Altså, der skal altid være et overordnet formål. Øhm, jeg vil sige, man skal aldrig starte et fordi man vil parkere sine kunder et eller andet sted uden formål, fordi det går ikke. Og det, det, det kan jeg se, at det er der mange, der har brugt Facebook-gruppen til, jamen. Mm. Så, så fulder jeg dem derind, og så kan jeg sælge noget til dem bagefter. Den tanke, den kan man selvfølgelig godt have, men jeg synes, at man skulle have et community, fordi man gerne vil servicere sine kunder på den ene eller på den anden måde, og, og det kan man selvfølgelig gøre på mange forskellige måder, ja. men, men man skal gøre det med, med service i tanke og ikke fordi man bare skal have dem et sted hen og parkere dem, så man kan sælge noget til dem senere, fordi det, det får du ikke noget ud af alligevel. Altså, folk er jo ikke dumme i dag. Altså, vi ved jo godt, når vi skal købe noget, om det giver os værdi eller ikke, okay. øhm, og det er også sådan, man skal betragte sin kunde så man jeg vil trække det som et sted, hvor du har en dialog med dem, ja. og hvor de har en dialog med hinanden. Hvor vi går fra A til B, til C til D. Altså det er ligesom sådan en, en transformation. Jeg skal blive bedre til LinkedIn, jeg skal nå, og jeg skal lære at og sådan ting. Altså der er forskellige step i at bruge LinkedIn og andre ting. Ja. Og, og, og har, man, har man nogle ting, hvor der er et step, det kan også være at skrive en bog, det kan også være, at jeg skal være en bedre leder, det kan være, at jeg skal arbejde med mig selv, det kan være mange ting jamen så er et community et godt sted øhm, at operere, kan man sige. Ja. Lad mig lige et øjeblik vise jer. Øh, lad mig godt lige at dele et, øh, et øjeblik. Øh, en side, det er igen for lige det der med at vise bare nogle, nogle idéer til, hvad er det, vi bruger det til? Fordi vi bruger det faktisk til flere ting, øh, selve platformen. Og nu, øh, vi kommer til at tage mere vold på platforms-snakken senere, men det er bare lige for at sætte jeres hjerne lidt i gang med at og se, hvad det er for en størrelse. Nu er I faktisk inde og se her på på LinkedIn-community, som vi vi kender vores community. Og lad mig lige allerede, hvis der er nogen, der sidder og tænker, nej, okay, det har jeg ikke set, det er på LinkedIn. Det er ikke på LinkedIn. Det handler om LinkedIn. Det er en platform, der hedder Circle. Det kan jeg næsten mere om senere. Men, men vi har bare valgt at kalde det her. Og der kan I jo se herover der er der sådan en, en gratis sektion som er den, som alle kan komme ind på. De behøver ikke at være logget på, for at de kan komme ind og se, de kan se, hvad hedder det inspiration med lægge videoer, de kan se, øh, og det fører det her, jeg allerede kan afsløre, at der kommer replay-videoen til at ligge øh, i forhold til vores, øh, altså der, hvor der ligger slides og alt sådan nogle ting, ja, det ligger vi faktisk også ind på kommunen, så det, det er jo igen faktisk for at nu se at tvinge folk over at, at blive bekendt med det her tidligere, der lavede vi et mini bare ud på YouTube, og så fik folk en mail, nu, nu lægger vi det over, fordi det er jo herovre, vi gerne vil have folk, de finder de her ting, så det er den ene del, så har vi et pro univers som er et betalt univers, hvor at... Øh, Herover der handler det mere om, at der kan vi lave meget mere en til en. Folk kan stille meget mere spørgsmål i dybden. De kan få sparring, de kan få feedback, øh, de kan deltage øh, to gange om ugen i undervisning. Så det er sådan mere også igen sådan en, en, en klassisk måde at tænke, i, i hvert fald i, i René som verden med klassisk måde. Men det jeg også lige vil vise, det er, at vi har faktisk også brugt det til øh, det, der hedder LinkedIn-skolen. Øh, hvor vi så brugte øh, Community som sted, hvor vi øh, afviklede et øh, live online kursus i løbet af sommeren, den hedder længde ind sommerskole. Øh, og det vil sige, at alle materialer, øh, skabeloner og så videre, øh, når vi havde optaget video, så lagde vi dem her og igen. var tanken eller er tanken der med, at vi gør det nemt for folk at finde materialer, slides, øh, hvad pokker det nu måtte være, opgaver, hjemmearbejde. Og det er faktisk også herinde, hvor folk så lige pludselig kan begynde, og øh, nu kan I se her, der var et af emnerne åbent, der fangede ekstra interesse. Jamen, så begynder der netop lige pludselig at komme en debat inde på, øh, på community på, på den her måde. Og sidste eksempel, for lige at vise jer, hvad, hvad man ellers skal bruge det her til. Øh, ej, jeg har to mere. Den ene er, at man, det kunne være, at man lavede et decideret øh, online-kursus. Det her, det er faktisk et, vi er ved at bygge op, at man så bruger platformen til at lave et reelt online-kursus. LinkedIn-skolen, den bliver jo afviklet live. Og så den sidste ting, det, er, det vi bruger til, det er, at vi kommer til at køre et et forløb her i starten af januar med øh, Erhvervshus Fyn, hvor vi kommer til at lave noget LinkedIn-træning, og igen bruger vi platformen som måden, hvor vi øh, kan lægge materiale op, vi kan lægge videoarkiver og slides op, så, så, så det er altså ikke kun, altså det er mere for at vise jer, at, at der er rigtig mange muligheder, jeg ved ikke, om, om du har nogle flere, øh, René, du kan komme på, eller det er egentlig vist, det er meget godt. Jo, det synes jeg. Øh, også det der med, at et community, et fællesskab, er jo øh, er et sted, hvor vi mødes. Jeg, jeg plejer at sammen det lidt med, med netværk, som du også er specialist i, øh, live, i hvert fald online og fysisk netværk. Men, men, det der med, at vi er medlem af en, en gruppe af mennesker, øh, så det er ikke bare for at sælge til land, men det får at lære noget og dele og, og sådan nogle ting. Det der er det fede ved Circle, øh, som er en af de to platforme, som jeg befaler, det, det er, at man netop kan lave enkelstående kurser, eller du kan kombinere fysiske dage med online ting. Altså, man kan lave hybrid forløb og sådan nogle ting. jeg synes, verden har åbnet sig lidt efter, at Circle og My Networks som jeg anbefaler, er kommet frem. Ja. Jeg kunne se, at vi fik lige et, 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 spørgsmål her. Lad os lige svare lidt på det med det samme fra, fra Sine faktisk, der spørger, hvilken platform er den bedste? Ikke alle vores kunder er på LinkedIn. Vi kommer til at snakke platform lidt senere. Men Øh, bare lige for, at det, det igen står meget tydeligt, det her er ikke på LinkedIn, det bliver afviklet, Signe. Det bliver afviklet på en platform, der hedder Circle. Vi kalder det linkedin set. Det kunne være om øh, skrivekæb, ligesom Eva, er, undskyld, jeg ved ikke, hvad René har. Det kan være om XYZ, det kan være hvad som helst. Platformen er ikke LinkedIn, det er en anden platform, hvor folk så øh, enten kan gå ind helt, ligesom i vores tilfælde, frit og gratis på en vis del af den, og en anden del, den skal vi registreret for. Så man er netop ikke afhængig af, at folk skal være på et socialt medie. Det behøver de ikke. Det her, det er en, en, en lukket øh, fest på den her måde. Den kan i hvert fald også til en lukket fest. Den kan også være åben. Så øh, vi kommer tilbage til det med platformen, men det er bare lige for at understrege, at det her, det er ikke en øh, LinkedIn-sine. Øh, Jamen, lad os øh, fortsætte, øh, René. Jeg tager den lige her igen og siger, at øh, lad os lige få lidt om, hvem bør overvejer at få et kommune Hvem øh, Er det små virksomheder? Kan det være et øh, er det Skal man have en vis størrelse? Er det for alle? Hvem, hvad tænker du om det, René? Jamen, jeg tænker, alle kan få et kommune men det, det gælder også om, øh, hvad du skal bruge det til. Eksempelvis har jeg en... Øh en, en landbrugsleverandør, der leverer til, til gårde, til landmænd og sådan noget ting. <coughs> Han sælger gødning. Han bruger sit community til at uddanne landmænd. Altså et sted, hvor øh, så, så det er ikke bare, et selv studiumkursus, de får fat i, men de får noget viden, de har noget live-træning, de har nogle spørgsmål og svar via noget Zoom eller noget andet. Øh, og så kan de endnu også spørge hinanden om det. Øh, hey, hvad bruger du til det, og hvad bruger du til det? Sådan så sker en aktiv dialog kunderne imellem. Mm. Og det er jo en, der leverer hvad kan man til gødning til landbruget ja. på B2B-niveau. Det, det kan også være, at du måske har en B2C-virksomhed, altså hvor du direkte er. Nu tager bare et eksempel, så det lige kommer det lige dumt dumt derfra. Det kan være, at du er forfatter. Det kan være, at du skal have kontakt med din læser. Jamen, det kan, det kan være, at du er krimi forfatter og du er egentlig godt have bedre kontakt med din læser, så skaber du sådan et krimiforum omkring din bogsager. Mm. Omkring, det kan være, det er Jussi Adler -Osen, eller så er blevet, skal skabe et community. Så skal jeg nok blive medlem. Øhm, så det handler om kontakt, det handler om dialog. Øhm, så hvis du kan se, der er noget langtidsløbende, øhm, så, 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 kan et community være en god ting. Ja. Jeg ser jo også nogle, øh, øh, i hvert fald i dem, jeg taler med, man sige, nogle, øh, nogle use cases, hvor at, at, hvis, det kan, hvis det handler om viden, vidensdeling, læring, øh, erfaringsdeling, øh, og det kan være i meget kommersiel vinkel, det kan også være en mindre kommersiel, men, men der, hvor at man i det hele taget Øh, gerne være et sted, hvor vi akkumulerer viden, fordi det er jo igen den store forskel på, øh, synes jeg, når man vil, fordi man, man kunne jo i princippet lave et community på en Facebook-gruppe, René øh, man kunne i, i teorien også godt lave et på LinkedIn, selvom LinkedIn's grupper er håbløse i forhold til Facebook men det der er hele tiden er problemet, det er jo et eller andet sted at så spiller vi med på øh, de her sociale mediers platformer, eller deres præmisser, og det er jo meget den her nyhedsstrøm på de her ting, vi har svært ved at lave grupperinger på samme måde men for virksomheder eller personer eller soloselvstændige, der har brug for det her med at akkumulere noget viden og dele ud af noget viden, det kunne være eksempelvis, nu så er jeg lige, nu kan jeg se, at Jane, hun er faktisk med i vores community, at, at Jane, når hun øh, arbejder med effektivitet og produktivitet, så kan det være, at hun har nogle skarpe lån og nogle guides, det kan være, hun har noget generelt undervisning på tale, hun bruger uanset, om hun underviser øh, virksomheder med 20 ansatte, eller hun skal være 20, et hold på 20, eller hun har en-til-en forløb, jamen så kan det jo være, at hun skal overveje at have et community, hvor hun, når hun nu alligevel sidder og coacher og arbejder med de her ting, så har hun et sted, hvor hun øh, både kan have sådan et mere åbent miljø, hvor, hvor hendes, øh, hendes øh, kursister er en del af et, et fællesskab, der det kan så være lukket helt af, eller det kan være i et eller andet omfang lukket af. Det kan også være en-til-en dialoger. Men det kunne også godt være, bare lige for at sige, at det ikke kun er nødvendigt at er at, at det kunne også være en... Øh, øh, IT-virksomhed, der der leverer noget teknologi, hvor de nu tager jeg bare fra sådan lidt tal, hvor de siger, de er 50, 100, 200, 300, men hvor de egentlig siger, vi har jo noget produktudvikling, vi har noget support, vi har noget, noget use cases, hvordan man bruger øh, tingene, og der, der kunne det være interessant for os, hvis vi egentlig akkumulerede den her viden, så i stedet for at vi bare sidder og svare i en chatfunktion. Øh, og så er det altid, det, så er det mellem øh, René og Leif, at de skriver de her ting, at man så rent faktisk prøver at få folk over og stille spørgsmål, fordi så kan andre også have glæde af den. Så, så det er ikke kun i mine øjne øh, solosystemet eller mindre. Det kan principielt sagtens være øh, større virksomheder, men det der måske, René, er, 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 er fællesnævnet, det er altid, der er noget fagligt øh, fællesskab, der er noget viden, der er noget, noget erfaring der, det, det binder sig altid op omkring det hvis det bare bliver, det er jo ikke fordi du ikke kan bruge et, et, et community til at lave produktsal, men det binder ofte fat omkring noget der handler om viden Jamen helt sikkert øhm, jeg er selv i gang med jeg er med i et projekt øhm, hvor, man, hvor man bruger community øh, til salg, men ikke på den måde vi kender salg i dag, at øh, køb nu og jeg slutter Øh, det lukker i morgen tidligere kl. 12.00 eller men mere salg øh, berørt på, hvad kundens behov egentlig er. Øh, der er med sådan en lille gruppe, hvor vi, vi er i gang med at bygge et nyt community-agtigt et eller andet. Og den tanke kan jeg godt lide, så man ikke bare sælger noget til kunden, som de måske ikke kan bruge, men man faktisk først finder ud af, hvad er det reelt kunden har behov for? Altså hvad er det for en løsning, eller hvad er det for nogle svar, de har behov for før, at de kommer derhen, hvor de skal hen, eller de får løst et problem? Fordi mange gange så sælger vi jo noget viden eller et kursus eller et forløb, fordi vi skal hjælpe kunden med et problem, eller øh, de skal transformeres til et eller andet. Øh, det eksempelvis personlig udvikling eller træning eller noget andet. Ikke? Mm. Øh, den tanke kan jeg godt lide, at, at man egentlig spørger sine kunder først, og det kan man nemlig gøre i et community. Der kan man jo både have en tekstdialog, som du siger, man vi kan også have noget live her, øh, noget gruppeting. Mm og sådan ting, og det synes jeg bare åbner op for en masse muligheder. Jeg tænkte på, at det skulle vi prøve at gå lidt, øh, igen for at konkretisere det over for, for jer, der, der ser og lytter med, øh, skulle vi prøve at gå lidt live ved, du måske prøvede at, øh, at vise øh, skrivecamp, øh, og hvordan du bruger det her, Altså hvad, hvad, du må gerne lige også sætte lidt ord på, hvad, hvorfor er der ikke bare et website, hvor man, man gør det her, og så skriver du mails til den, hvorfor endte du med at og køre det via et, et community-center? Ja, helt sikkert. Jeg vil også sige, at jeg har selvfølgelig kørt Communities før skrivekamp, men jeg kunne bare se, at det, der er det største problem, når folk skal skrive en bog, det er jo det er noget, der tager lang tid, og nogle gange så sidder man faktisk helt alene med det. Øhm, så hvad var den bedste grund til? Øhm, faktisk er historien om, at der, det kan jeg godt lige sige hvorfor, hvor jeg fik ideen fra. Før corona, eller lige starten af corona, der var der faktisk en hollænder. Han øh, studerede alene øh, på et universitet i Holland og han var lidt ked af, at han studerede alene, så han, øh, han lavede faktisk et community, hvor man gratis kunne tilmelde sig, og så kunne man køre ind på den uddannelse, som man nu studerede i i Holland. Han lavede den så på engelsk, fordi det var der mange, der fandt ud af, så i dag har han 100.000 medlemmer af sit community. Øh, og han får ikke noget for det, men øh, diverse universiteter sådan, giver ham et bidrag, det vil sige, at han kan faktisk fuldtids øh, arbejde med det. Ikke? Men det, der var helt humlet i ideen, det var, at man studerede sammen i, det, i den linje, man nu studerede i, kan man sige. Hvis nu jeg var, øh, det var det og det, jamen så var det, det, det så havde vi noget til fælles. Og jeg tænkte på, jamen når vi alle sammen skriver en bog, øh, og det er jo, jeg er jo ikke den første med ideen, men det var egentlig der, jeg fik min idé til, jamen hvorfor kan vi egentlig ikke skrive sammen? Og det er jo det, der er styrken ved, ved skrivekampen, det der med, at vi skriver sammen, morgen og aften, hvornår man nu har mulighed for det, eller efter om man har fuldtidsarbejde eller er selvfølgelig. Ja. Øhm, og det er egentlig det, der er helt vumlen, og så, så er det så bare udvikle sig til, at vi så deler viden, øhm, og nogle ting med ja. anden, Ikke? Jeg kan lige starte en deling. Øh, det er den der, hvor der er en skærm, med en øh, streg over og øh, øh, Ja, men du skal jo følge lige adgang. nu sidder jeg jo på en, øh, en ikke-computer, jeg sidder på en Mac, og... Google, Chrome og Mac, det duer ikke sammen. Ja. Øh. <laughs> øh, yes, kan jeg øh, dele, øh, jeg har din, community, uh, hvis det er, René? Øh, ja, det må du meget gerne. Øh, okay, jeg, kan, ikke sælge det den, jeg får ikke stillet. Jeg, jeg har jeg har det her, så jeg skifter i hvert fald lige på det over. Yes. Det beklager jeg. Øh, øh, og, of, ja, nu skal jeg lige skifte over til den rigtige her, René, Sådan her. Så sådan øh, ser øh, Renis øh, community ud, så øh... Yes, og man kan sige, det der, det der er det vigtige her, det er selvfølgelig, at øh, jeg har ikke så mange ting, som live findes i et community, men, men det der er vigtigt her, det er, at vi får skrevet nogle bøger, og vi, vi får rådgivet hinanden. Jeg rådgiver også mine medlemmer til, hvordan udgiver jeg en bog, og hvordan får jeg markedsført den, og så videre. Og, og jeg prøver at minimere Øh, alle de ting, jeg har inde i mit kommunikation, fordi for det hele fællesskab er fællesskab hele at vi skriver sammen, og vi egentlig faktisk bliver færdige med bogen. Så man kan sige, vi har meget, øh, vi har meget, øh, vi, vi er tit online på Zoom, <laughs> hvor vi snakker sammen. Så al vores kommunikation foregår meget via Zoom-møder, øh, hvor vi er på tre-fire gange om ugen. Øh, og så har vi selvfølgelig også lidt chat, og så øh, som en del af det hele, så, så laver jeg også nogle workshops med forfattere og folk fra forladsbranchen, og sådan så de får erfaringer fra andre, øhm, hvad, kan man sige, hvad har de gjort osv., men det er meget vigtigt, man også for inspirationer af andre, som enten er samme sted som en, øh, eller som måske er længere i ja, processen. Ja. Sådan så vi har nogen, vi kan identificere os med og, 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 og måle os med, kan man sige, ikke fordi det er en konkurrence, men det er meget godt at have nogen, vi kan, vi kan spejle os op af. Så man kan sige, hele, hele skrivekamp-ideen, der er at vi er en familie der skriver sammen, jeg forestiller mig lidt skrivecamp, det er sådan en, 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 en græsplæne, og så har vi nogle, nogle telte, og så sidder vi der ved lightboen, mm. og deler nogle erfaringer, sidder ikke? Og, så, så, fjørgup, igen. <yanglet> man kan sige, ideen er vel lidt, at, at du også har sådan et sted, René, hvor at, du gør det nemt for folk at se, øh, det er det her, der sker i side, at øh, i morgen, torsdag, der er der kreativ torsdag kl. 9 og øh, på den 14. der skriver vi sammen, altså, at, at man igen kan se, det er jo det er igen den der, hvad er det, op levende optimisme, ja. der sker noget i i communityet. Ja, helt sikkert. Og eksempelvis det der med kreativ torsdag, der er hver torsdag, der har vi en skriveøvelse, fordi mange gange, så når man sidder og skriver, øh, jamen, så, så kan det godt være, at vi skal skrive om noget andet, øh, øh, for at vi får sat gang i vores øh, øh, skrivegen. Og der har jeg altså sådan en lidt, øh, en, en, en lidt sjov skriveøvelse, og det er nok, altså torsdagen er der, hvor ja. alle møder op. Det er absolut de bedste dage. Det er, det er også de dage, jeg elsker ja. allermest. Øh, fordi vi, ja. Og jeg har jo været det selv, bare ligesom uh, René, der har kommunenshed, uh, jeg selv, eller jeg selv, uh, bruger uh, af skrive så man kan sige, der hvor jeg har glædet af det, det er jo for det første, igen, uh, den der kontakt, man lidt laver med sig selv og de andre i så ved, at, at nu møder jeg altså også op og får skrevet. Uh, det her med at kunne, uh, kunne hoppe ind og få noget inspiration fra nogen, uh, jeg lyttede for eksempel til uh, Uh, der er den her video, og er med Christian, mm. så får jeg jo noget ny inspiration. Nå, okay, Christian han laver det der. Han bevæger sig lidt inden for vores felt med sådan nogle ting. At, at det er bare et, et interessant uh, måde at, at søge viden og få det til at være koncentreret omkring uh, de her ting. Uh, og så er det jo netop, at, at man har mulighed for at uh, skrive kommentarer, stille spørgsmål, uh, få feedback, uh, og på den måde gør det nemt for folk at, uh, og os og, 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 uh, og, og for det til at handle omkring det her med processen med at skrive. Mm. Øh, og for René, så er fordelen jo igen det der med, at han får jo konsulteret sin viden et sted, øh, og også fra os andre. Så, så det er det der fællesskab, hvor vi bidrager til tingene. Ja, så synes jeg også, at man opnår en, øh, en anden kontakt med sine kunder. Øh, altså, normalt så har vi, jeg har også arbejdet som konsulent i mange år, og skrevet for mange af mine kunder, og skal selvfølgelig stadigvæk for kunder det, det er jo, at jeg primært lever af øh, men, men du har sådan en dialog, når opgaven så er sluttet, så er det som om, så slutter dialogen, men når du er har et community, hvor du deler viden, eller hjælper folk med at nå nogle bestemte mål, øh, så er det som om, man, man kommer tættere på hinanden, altså man, man opnår en, jeg vil ikke sige venskab, men en form for venskab med dine mm. kunder, øh, som er baseret på tillid, øh, på en helt anden måde, end vi kender det. Og den. og den, den måde, du kommer i kontakt, tæt kontakt med dine kunder, du betragter mig ikke som kunder, du betragter mig som nogle mennesker, hvor vi er en, et fællesskab, vi bliver en familie på en eller anden måde, fordi vi ser hinanden så tit, og vil lære hinanden at kende så godt. Øhm, det, det, det synes jeg måske nok er det aller, aller, aller bedste ved at drive en form for community ja. øh, med et formål. Ja. Jens stiller lige et spørgsmål. Øh, vi skal nok lige vende tilbage til det Jens, her om øh, ikke så mange minutter, øh, hvad hedder det med øh, når vi lige snakker platformen, vi tager lige øh, også lige rundt af på øh, kan man sige, live øh, delen øh, med lige at demonstrere øh, også hvad det øh, LinkedIn community. Øh, så men jeg, jeg lover at vi lige vender tilbage til øh, hvad det er for et niveau øh, man har behov for, øh, fordi det har vi også både erfaring og en mening <laughs> om øh, på de her Ja, øh, Jamen lad mig prøve at øh, lige at vise, øh, hvad mener I? Ja, René, du har noget mere på, øh, på, øh, på det her, du lige vil, vil kommunikere. Nej, det er fint. Det er fint. Æh, og øh, nu skifter jeg så over og kører, fordi René også kører i Circle, øh, så er det ret nemt at lige at skifte over. I kan se, der er sådan en vælger herovre i venstre side, de forskellige communities, jeg er medlem af. Øh, jamen, så er det ret nemt for mig at øh, lige pludselig komme over på, på LinkedIn-community. Øh, og lad mig også lige, inden jeg lige går i gang med at demonstrere øh, tingene, så rent faktisk sige, at øh, grunden til, at vi endte med et community, den var faktisk igen ned til en øh, bouillon øh, Jeg rækte ud til René her, for øh, øh, det var i løbet af sommeren, hvor jeg så sagde til ham, René, øh, jeg ved, du bruger, der er noget, der hedder Simpleo, som er sådan en, en øh, LMS, øh, Learning Management System. Mm. Øh, vi, Eva og jeg er i gang med at lave noget mere video, vi kunne godt tænke os at lave sådan nogle ting, øh, så vi lavede, skulle lave sådan en reelle videokursusplatform, platform og øh, jeg snakkede med René, og så siger han, prøv lige at hvad vi bruger det til, hvad vi gerne ud af det. Jeg forklarede det der med, at det kunne være fedt, hvis vi kunne komme lidt tættere på kunderne og sådan ting. Og der sagde René også, prøv at det der med at lave øh, videokursusplatformer og sådan noget. I kommer ikke til at få nogen dialog med det. Folk køber et kursus, øh, de sidder og spiser lidt af, af content-buffeten, men I kommer ikke til at få dialoger. Du skal helt klart prøve øh, at hoppe over på en, et community. Og det var egentlig det, der startede dialogen, og der gjorde, at øh, jamen, jeg oprettede en trial, og begyndte at prøve de her ting her, og voilà, øh, så var vi egentlig ret hurtigt op og flyve med, øh, med LinkedIn Community. Øh, og det vi bruger til, som sagt, øh, det er jo, at vi har sådan en gratis sektion, hvor vi vælger at sige, jamen, vi vil egentlig gerne, og det, og det handler jo selvfølgelig helt klart om at lokke folk ind i det her community, at hvis der nu var en lås på den her dør allerede, jamen, så var der jo den barriere, men, men folk kan faktisk gå ind her, Øh, de kan faktisk gå ind og stille spørgsmål. Øh, havde det, nu kan I se, at Lars har på et tidspunkt skrevet et omkring, hvordan ender man fremhævet link. Øh, og så sidder Eva og jeg og svarer ret hurtigt på de her ting, øh, faktisk ofte inden for, for få timer. Øh, så, så det er et sted, hvor folk kan komme ind og stille spørgsmål. Øh, det kunne de også over på LinkedIn. Men her der er det igen fordelen, at hvis der er nogen andre, nogen der, der kan se, der har været så har Claus spurgt dig omkring LinkedIn på Messenger, så, så, den viden bliver her, i stedet for, at jeg svarede Claus i en mail eller på LinkedIn, hvor det drukner væk eller forsvinder. Vi lægger også hvad hedder det, løbende vores podcast episode op, og igen, det er jo bare, det, det er, virkelig nemt at oprette. vi har den liggende på SoundCloud alligevel, så det er nemt for os at gøre det tilgængeligt for folk med, med den her information. Øh, vi lægger bloggenlæg op, igen vidensdeling. Vi ser her, at Eva har lavet omkring, hvad skal en LinkedIn-anbefaling øh, indeholde. Øh, der er et, altså, det er bare et blog, ikke bare om det er bloggenlæg. Øh, hvordan fungerer det? Hvordan gør du her? på de her ting her. Øh, og så, så bruger vi kalendermæssigt også community til at lægge vores LinkedIn-talks ud. I har jo i dag, I kan se den køre lige her. Øh, og der bruger vi den egentlig bare som kalender. Vi afvikler det jo ikke på øh, Community, det kunne man egentlig godt der vælger vi så at bruge Demio her, i det her tilfælde øh, bruger Zoom i nogle sammenhæng. Og så gør vi så det, at, at når nu at det er det er færdigt, så i hvert fald senest i morgen, så vil jeg jo poste øh, videoen og slides herfra, sådan at folk kan få adgang til de her ting. De kan stille spørgsmål ind, øh, de kan få ting noget uddybet. Og så de, de sidste øh, tre ting, to ting her, så har vi sådan et SOS-område, hvor ved de bare, fordi vi får tit spørgsmål, hvordan kan jeg få fat i LinkedIn, kan jeg ringe til LinkedIn, men så har det, det er hjælp til at fra Eva og mig, fordi det er nemt for folk, men det også gør, at, at folk de på en nem måde kan få, få at vide, hvordan kan jeg få, øh, få hjælp til LinkedIn. Og så er vi simpelthen taget besværet med lige at skrive, hvis du gør sådan og sådan, så kan du tage fat i, i LinkedIn. Vi har også vores, lagt vores profilguide op. Igen, inspiration, vi får udstillet vores faglighed, og så laver vi sådan nogle Social Friday-netværksarrangementer. Øh, gang øh, gange måneden. der er det sidste, vi har. Øh, øh, det har vi jo så også øh, påført her. Og igen, det er bare en nem måde at dele viden og inspirere folk. Så det er den gratis del, at folk kan komme ind, kvitterfrit. og frit. Hvis man vil ind og kommentere eller skrive et spørgsmål, så skal folk selvfølgelig registrere sig, øh, fordi vi er, det, man lever ikke ud til at vise at folk kan være anonym på den måde. Øh, men det er sådan set det eneste. Og så bruger vi det her pro-univers herover til øh, dem, der rent faktisk har brug for meget specifik hjælp, meget konkret, øh, hvis I her under spørger i øvrigt live hvad er det så for nogle meget specifikke ting, man kan... Og i det her tilfælde, der kan jeg så se, der er der faktisk inden i hver hud Og det er faktisk, mens vi er på her med webinaret, så har hvad hedder det Claus Christoffersen stillet et spor, og så svarer Hanne, som er medlem i Community, så svarer hun faktisk. Det er det perfekte eksempel på, hvordan Community kan, kan arbejde på de her ting. Øhm, og forskellen er som sagt, herover, herovre, der gør vi mere, vi laver mere, vi underviser live. Det er, folk kan stille meget mere specifikke spørgsmål. Så det er det, vi bruger, øh, hvad hedder det, community. I kan spørg ind i løs, hvis der er nogle, nogle spørgsmål omkring, kan man dele en eller andet. Sådan helt teknisk set, så er det, der må du meget gerne byde ind det, at, at, at hvis vi nu, jeg kan vel sige, hvis vi skulle have lavet, jeg hører nogle gange at nogen, der siger, det skal vi lave på vores website, fordi det er meget bedre, det ligger derovre, det kan man i, altså i princippet, vi kører sådan en WordPress-installation, i princippet kunne du installere et haver plug ins René, og alle mulige member-access og, og sådan nogle ting, men øh, hvad tænker du om den idé kontra sådan et, et dedikeret community, som... Øh, som øh... Jo, jo, jamen det, det kan du godt, men, men det, der er fordelen ved, ved enten Circle, eller det, der er fordelen ved Circle, det er, at, at de, øh, de er på hele tiden, Samtidig med, så har det også en fantastisk mobile app. Det vil sige, at man kan faktisk være på live fra Evas LinkedIn community, eller min kan via mobiltelefonen. Øhm, og, og, hvis du skal have plugins til alt det, som Circle kan, så skal du have, jeg ved ikke hvor mange plugins, og lave det på den WordPress, og have problemer med opdatering, så videre. her, der, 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 kan du købe den mindste, jeg tror det er 39 dollars for den mindste, øh, og så kan du starte community med det samme, øh, og du kan have op til 1000 medlemmer for 39 dollars. Ja. Øhm, altså, altså, det er meget nemmere, og jeg plejer at sige, at hvis man kan, kan styre en Facebook-gruppe, eller du er vant til at være på Facebook i en Facebook-gruppe, så er man også vant til Circle, fordi det minder meget om hinanden. Både hvis du er som admin, eller hvis du er som almindelig bruger. Øh, og der er også derfor Circle er oplevet en, en, en tornado af popularitet. Der er også derfor at mange vælger at bruge den platform, netop fordi den er nem og enkelt at bruge, og fordi den er forholdsvis billig ved at sige. Ja. Selvfølgelig kan 39 dollars godt være mange penge for nogen, men, men, men ser du det forretningsmæssige perspektiv i det, øh, så, så er det sådan lidt meget færre Ja, vil jeg sige. Men det kunne måske gøre, at vi lige øh, åbner op lidt for at øh, svare på det spørgsmål, øh, er, inden vi lige svarer Jens. Jeg trækker dem lige øh, et øjeblik igen, Jens. Øh, det okay. var, at øh, jeg kunne måske godt lige tænke mig, at vi, vi lige snakker i øh, platformsnakken et øjeblik, øh, René. Øh, fordi, øh, nu har vi allerede lidt sagt, glem det der med at begynde at bruge tid og kræfter på at udvikle dit eget uh, community på dit website, fordi det, det der koster tid, mange meget, altså der koster noget tid, det er at jo lave indholdet og være der i stedet for at du sidder og bruger formuer på at lave øh, en eller anden halvsfesen løsning, men der findes jo nogle forskellige øh, platforme øh, øh, vi bruger Circle jeg bruger Circle, og Eva bruger Circle efter anbefaling på dig, men der findes vel også nogle andre René? Jo, det kan tro. Der findes masser derude øh, live. Jeg har, testet, jeg har testet og købt 10-12 stykker selv, som jeg synes var gode, som jeg selv har fået anbefalet sider. Men jeg, jeg, ender med at anbefale to. Fordi jeg har købt begge to, jeg har brugt begge to sider. Før øh, tiden, der var skrivekampen på noget, der hedder mightynetworks.com. Øh, det er ret godt, det har også en mobil app, det er helt fantastisk og ligger nogenlunde på samme pris som Circle. Hvorfor jeg har valgt Circle i stedet for, det er fordi, at jeg synes, at øh, ja, My Networks kan, kan jeg varmt anbefale. Hende, der har startet Myden Networks, hun har tidligere været hos øh, Facebook øh, og kender og har haft med Facebook-grupper at gøre, så hun kender helt hel del af community hvorfor jeg valgt Circle, det er fordi Circle er mere min, min altså den er mere, um, den er nemmere tilgængelig for folk, som ikke har været i community før. Det er nemmere for brugeren, for deltagerne at bruge. Der kan, der kan Mighty Networks godt være en lille smule øhm, anderledes, så derfor har jeg valgt Circle. Ja, og det, og det er ikke på grund af kvalitet eller for andet, fordi de begge to er virkelig gode platform, det vil jeg sige. Og vi kan også lige lave den disclaimer, det er stor tilhænger af transparens, vi får ikke en krone af <laughs> nogen af de her platforme, så vi er bare brugere af den her platform, så der er ikke nogen penge involveret. Jeg har også lige linket over i chat, hvis I har lyst til at besøge, eller så kan I jo google og finde frem til de her to platforme. Øhm, det jeg i hvert fald, hvis jeg lige øh, må, må supplere her, René, en et, øh, grund til, at jeg vil en. Øh, for, fordi jeg nåede faktisk også lige at, øh, at registrere en trial på, øh, på Mighty. Øh, og og mm. det er en helt åbenlyst forskel for mig, for de to, det er bare, at jeg kan med det samme meget nemmere komme i gang med den der struktur til venstre. Øh, det er super intuitivt at oprette, øh, hvad hedder det. Hvis jeg vil lave en ny. Øh, kanal herunder, øh, jamen, så trykker jeg på plusset, og så siger jeg, nu vil jeg gerne tilføje et space, og hvis jeg vil lave en ny, hvis jeg nu laver en LinkedIn halv gratis, øh, så trykker jeg på add a group, så det, det, er super nemt øh, at, at, gøre på den måde, så derfor er vi faldet meget for forbrugen af det, øh, fordi vi de har gjort det meget brugervenligt at uploade content og, rigge, og løbe rundt på de her ting, også helt banalt, det kan vi måske også lige kort snakke om, og det at, at det her med, at det er den levende organisme, at jamen så ender man lidt på, hvad skal de hedde, de her kanaler, hvor skal de være henne? Altså, det er utrolig nemt at bruge øh, som, som platform, og dermed kan vi bruge flere kræfter på at lave det indhold, strukturen i det, vi gerne vil have på den her måde her. Øh, det er også igen, nu snakker jeg ud fra, øh, fra øh, Circle, altså, det snakker jo sammen med, altså, hvis vi har YouTube-videoer, hvis vi har video-videoer, vi kan også vi kan for den så skyld, nu kan jeg bare lige prøve her at sige, hvis jeg nu vil lave en ny post her i øh, øh, i vores arkiv, så når jeg laver en ny post, øh, altså der er alle mulige ting, vi kan, vi kan vedhæfte og linke over til, vi kan linke mm. til vores egen, øh, hvad hedder det, øh, sider, vi kan uploade videoer direkte på, på platformen, så vi har en masse muligheder i den her da, sammenhæng, så, så teknisk set synes jeg, det er en, en intuitiv og nem platform at, at bruge. Øh, øh, Ja, men jeg vil også godt uh, tilføje noget af mm. hvis jeg, må det. jeg Jeg giver ret, dig ret, Circle har så mange indbyggede integrationsmuligheder, så man ikke behøver Zapier eller noget andet, men, men det er simpelthen direkte bygget ind i platformer, om man bruger YouTube, Vimeo eller noget andet. Det jeg så synes, der er fordelen ved, ved Circle, det er, at de er forholdsvis nye, det vil sige, at de er meget lydhøre for nye ting. Eksempelvis, et godt eksempel, Øh, jeg tror jeg har sagt til dig, men, men sidst her i år der kommer der et, øh, en mailing funktion, det vil sige at man kan faktisk bruge Circle som sit nyhedsbrevs øh, afsættelses ting til sine medlemmer og sådan noget ting, øh, og det er fordi de har lyttet til hvad folk har sagt til dem der har købt deres community, så de er meget lydhøre for øh, hvad man siger, hvad man behøver for, selvfølgelig laver det ikke bare alt, men, men også det der med at de senere i år kan tage imod øh, danske kroner og øre, og de kan håndtere EU-måns det betyder bare det, at du godt kan have et dansk eller et engelsk community, hvor du egentlig godt kan tage mod danske kroner fra danske virksomheder, hvor, det, hvor man kræver, at man har severe og sådan nogle ting. Ja. Så der kommer en masse ting. Det kan mig, det er så lige nu, vil jeg så sige. Det er jo ikke, hvor jeg, at vi skal fremhæve cirklen, men, men jeg vil bare sige, at der, der, er en masse ting i støbeskeen, og de er bare lydheder for, hvad man siger til dem. Mm. Øh, det kan jeg godt på et eller andet. Meget enig. Så, man kan se, når der kommer øh, ny funktionalitet, så er det det er den skarpe kniv, hver gang de laver. Det Det kan jeg rigtig godt lide. René, jeg er ønsker, René Jens, han spurgte omkring det her med, hvilken, hvilken niveau er det nødvendigt at abonnere på i Circle, og kan I sige lidt om de forskellige niveauer? Hvis jeg lige deler skærmen med rent faktisk med uh, Circle, så kan vi jo lige prøve at bare ja. for sjov skyld hoppe ind på deres øh, den var her. Øh, og ligesom pæne og igen, bare lige for god undskyld, vi har ingen penge i klemme her, udover at vi selv betaler på det mm. øh, så det her, det, ja, det er, er bare vores øh, reelle holdning øh, til, til de her to, eller til, ja, til øh, Circles forskellige altså, jeg vil sige der, der er de to øh, enterprise det, så skal du være rigtig stor, men for eksempel Basic og Professional, på Basic kan du have 1000 medlemmer, på Professional kan du have 10.000 medlemmer, men den væsentlige forskel mellem de to, det er at øh, Professional, der kan du lave kurser og på professionelt der kan du også lave det man kalder live livestream mm. det vil sige du kan du kan lave live video hvor du skaber nogle rum hvor andre kan komme ind i øh, men jeg vil sige det kan du altså også godt bruge du kan godt tilknytte cirkel og så hvis du har en zoom konto eller en zoom konto så start med den for 39 dollars fordi det er så nemt at upgradere øh, på cirkel ja. så, så start med den for 39 dollars øh, det, det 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 vil jeg anbefale den den kørte jeg på længe ja. Øhm, og den har masser af muligheder. Selvfølgelig er der nogle begrænsninger for, at du kun kan have 10 spaces og sådan nogle ting, men, men hvis dit community vokser, og din forretning også vokser på grund af dit community, så kan man jo købe den større mulighed. Ja. Og jeg kan, det jeg kan faktisk godt kan lide, de her spaces, det var faktisk de her, hvis jeg lige hopper over og viser jer på, på vores. Det her det er et space, så, så det er det, der mindes med 10 spaces og 20 spaces. Og, øh, og der gjorde vi selv det, fordi I jo øh, måske lagt mærke til, at vi har mange over, at øh, der, øh, der kan man sige, enten så kan man jo vælge at opgradere til, til professionelt, men de er faktisk meget, synes jeg, nemmere at arbejde med, i form af, hvis man har brug for som basic, at sige, altså brug for noget, jeg har brug for 10 mere, så som jeg lige husker det, så koster jeg tror, det koster 20 dollar mere om måneden. Så, så de, jeg synes, de, man bliver ikke tvunget til, gud, nu skal vi op i den der høje ende der. Man kan løbende tilkøbe nogle af de der ydelser. Jeg synes også, de er meget flere på den måde. Øh, så man kan jo sige Jens at øh, pointet der er måske øh, mest af alt det er at man kan jo øh, for det første starte ud med en gratis prøve i 14 dage hvor man ligesom prøver det lidt af at få bygget strukturen op det var det vi gjorde øh, og så kan man jo lægge ud med basic og se kan jeg klare mig med de her ting her indtil jeg ligesom begynder at få en mere avanceret brug af community men man kan komme rigtig langt øh, på her måde grund til at vi så kører med professional det er fordi vi allerede er oppe i det der med at bruge mange forskellige øh, spaces øh, på, på den her måde her. Øh, men man kan komme rigtig langt for de 39 dollar om måneden. Ja, helt ja. klart. Det kan man. Jeg er helt enig. Godt. Øh, men nu endelig ved med at stille spørgsmål til, til selve platformen, hvis øh, der er noget, der I er, er nysgerrige på det. Øh, vi havde jo også, øh, nu skal jeg lige, som jeg kan finde den her Og et blik, Nu suser vi lige lidt. Øh, jeg vil egentlig godt tænke mig lige, at vi også lige siger, med, at altså, hvad, hvad kan man konkret få ud af det her? Er det bare, øh, hvad hedder det, øh, at man sidder og skriver og chatter med nogen, eller er der også noget økonomi i det her? Altså, hvad, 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 hvad får man ud af det her? Kommer vi tættere på kunderne? Øh, hvad er det, man vinder af ja, ja, helt klart. Ja, helt klart, fordi mange gange, så, så kan man sige, når vi skal lave udvikling, innovation, øh, selvom du er solstadsstande, eller du er en lille virksomhed, som tilbyder et eller andet, så tænker vi tit, hvad er det, vores kunder gerne vil have? hvad det de ønsker at købe af os. Og det er fuldstændig forandret de sidste 3-4 år. Altså, vi er blevet meget mere digitale. Vi er blevet meget mere. Øhm, vi tænker mere over tingene, når vi køber noget digitalt. Øhm, det kan være i kursus, det kan være andre ting. Men det, der er det vigtige, det er, når du har opbygget et community, øhm, og du begynder at snakke med dine kunder, og du har en dialog med dine kunder, så kommer det faktisk med flere og flere problemstillinger, mm. som de gerne vil have, du løser. Det vil sige, at du får faktisk øh, du får faktisk dit eget lille hvad kan man sige forbrugerpanel hvor du faktisk får svar øh, eller spørgsmål på de ting de går og tænker på og de ting som går over dem, de ting de gerne vil have løst eller de ting de gerne vil være bedre mm. til og alle af dem skal du skrive ned fordi så kan du udvikle et community, du kan udvikle dit produktsortiment på en eller anden måde til fordel for kunderne så jeg vil sige at når man har et community så så, så vokser du selv men du vokser sammen med dine kunder ja. Øhm, og det synes jeg, det er det allerbedste, og, du, og, og det er meget vigtigt, at man er gennemsigtig, når man har et community. Altså lad være med at skjule noget. Øhm, øh, jeg ved godt, hvorfor jeg er medlem af det her community. Jeg ved godt, hvorfor øh, at jeg er selvfølgelig bruger ting på at her. Øhm, jamen det er fordi, jeg vil godt blive bedre til LinkedIn. Jeg vil godt øh, vide, hvad foregår der i LinkedIn-algoritmen og sådan noget ting. Øhm, Leif vil gerne være bedre til at skrive, så er han medlemmer medlem af Skrivecam og Eva. Men, men, men lad være gennemsigtig med det, altså fordi kunderne kan bedre lide, at du bare er helt ærlig, og du bare er der sær med det, du sælger. De skal nok købe af dig, hvis de stoler på dig, og de har tillid til det produkt, eller øh, den viden, som, eller service, som du tilbyder. Ja. ja, så tror jeg også lidt, uh, sine. hun spørger også her, hvordan holder vi uh, uh, på folk, hvordan prøver vi til at fange gevinsten ved at være med, at uh, der skal være, uh, uh, det er det de, de læringer, som, som vi i hvert fald har gjort os med, at Øh, altså, man, man bliver også nødt til at sætte noget tid af til at træne folk til at forstå, øh, hvad det her går ud på. Og, og som jeg sagde, hvis, hvis vi underviser, øh, vi har et kursus, øh, et fysisk kursus ud i en virksomhed for, for 25 ansatte. Vi, vi har her i sidste uge, øh, så er vi ude ved en virksomhed i Roskilde, der er 25 deltagere. Jamen, der ved jeg, at det er tre eller fem som, som vi kan få ved bagefter, fordi de brænder for det her. De, de vil gerne øh, de typerne, der gerne vil have hjælp, de vil gerne... Øh, vi vil gerne bære os lidt igennem de her ting. Og den måden vi holder dem på dem, det er at vi håndholder lidt den der dialog med den. Vi, jeg kan også lige vise her, fordi jeg skal også være, igen, det her det er meget nogle læringer, vi har lavet. Det her med, at man, man skal også lige tænke lidt onboarding på den. Så for eksempel, så har vi gjort det, at vi har lavet sådan et velkomstafsnit med, at velkommen til, til community. hvad går det ud på? Hvad er det for nogle medlemstyper, vi har? Du kan booke en guided tur med Eva. Altså, vi gør det nemt for folk, at så kan man simpelthen klikke her, så kan man øh, kigge ned i Evas kalender, og det koster ikke noget, folk får øh, øh, 10-15 minutters gratis øh, hvad hedder det, øh, gennemgang af community, fordi vi vil gerne hjælpe folk, fordi hvis de forstår den her struktur ude venstre, hvis de forstår, hvordan de øh, stiller spørgsmål, hvilke spørgsmål skal stilles, hvad og hvor, øh, hvis de forstår det her med, nu snakker jeg lige vores brug af medlemmer af, Nå, det er jo faktisk meget brugbart, det her ting her. Hvordan, hvordan kan du lave en profilvideo? Hvilke statistikmuligheder har du på LinkedIn? Hvordan tilføjer du en Altså, jo mere konkret I de gør det, Signe, mm. med værdier, både i de enkelte kanaler, men også at man træner folk, desto mere får de lyst til at, at komme ombord. Og det kan vi se, det, det, det skal være ærligt sige, det er, det, er, det er en arbejdsbyrde, der hedder, at man skal lige træne folk øh, til det her. Men, men eksempelvis, så hvad hedder det, øh, så er vi sådan en her med, at vi gør det nemt for folk at, at booke der er via din LinkedIn-profil med sådan noget, man kan lave sådan noget call to action øh, via fremmede afsnit. Det er jo igen sådan noget med, så dem, der deltager, øh, så er nærmest allerede 10 minutter. Det er så fedt, jeg har lige lavet den her på min, øh, hvad siger I til den? Altså, hvis, hvis vi kan få folk med på det der, så har de sådan set øh, fået købt ind på den der. Dem, der så ikke ved det, der har man et onboarding, øh, kan man sige, arbejde med det, at man fortæller folk, får dem til at sige hej til andre medlemmer, book den der guided tur, lave sådan en øh, end, øh, for dem, der gider sådan noget med videoer, jamen, så vis dem, hvordan finder de rundt. Øh, så, så det er en af de der ting, øh, jeg vil sige. Det andet sigende, det er også, at man skal, man skal prøve lidt at tænke i, hvordan kan jeg kommunikere, hvad den skal jeg lave i et øh, cirkel kan, kan sættes op til, at den sådan set selv sender nogle mails ud. Man kan også vælge at sige, at jeg vælger at lave mit eget nyhedsbrev en gang om ugen eller en gang om måneden med, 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 hvad der sker i communityet. Det er noget det, man så ligesom skal prøve at finde frem til, hvad der virker, fordi igen skal vi huske, som så mange andre sån nogle, nogle, ting her, ja, at det stjæler jo folks tid, så vi skal gøre os fortjent til at stille deres tid. Øh, Jamen, jeg er helt... Ja. Jeg inde live. Jeg vil også sige, at man kan også det der med onboarding-processer, så kan man også sammenligne lidt, at ens community egentlig er en flyvemaskine. Det vil sige, at alle de medlemmer, du får ind i din community, de sidder i dine flyver. Øh, så du byder selvfølgelig din, øh, din passager velkommen, men du sørger også for, at du er steward eller stewardess. Mm -hmm. Jeg siger ikke, du skal, jeg siger ikke, du skal rende rundt og servicere dem en til en hele tiden. Men det er vigtigt, at de føler sig velkommen. Ja. Det, det, er vigtigt, at de ved, hvilken rute de skal ud på. Jamen, jeg flyver fra København, og jeg lander i Aalborg. Øhm, så, så, hvis man tænker den der rejseguide ting, jamen, hvordan, of, hvordan kan de, hvad kan de gøre? Og der synes jeg, at det er godt, at du siger det med, at man kan booke en til en. Man kan også lave det, at man laver et, øhm, et gruppekald, med de 10 nye medlemmer kommet, så kan de 10 nye medlemmer komme i det her øh, demo, eller jeg bruger gerne Zoom, så kan vi alle sammen se og, og, og mærke hinanden. Øh, fordi at det, der er vigtigt, og det var måske også det, du spurgte til, til sige, det er, hvordan fastholder man medlemmer? Og et lille hemmelighed, det er, at hvis man får medlemmerne til at kunne nægte forbindelser med hinanden, øh, så det er det ikke kun dig, der er ekspert øh, og, og, og rådgiver dem, men sådan som så medlemmerne også rådgiver hinanden. Altså der, der opstår en eller anden form for forbindelse, fordi øh, som også eller som vi også sagde i starten lige for jeg, der er at man kommer, fordi man, man der er en viden eller der er nogle, nogle færdigheder man gerne vil lære i det her community, men det bliver der, fordi vi lærer nogle gange. vi har en dialog med nogle andre, som også er en del af den her gruppe her, og det er den vigtigste måde til at beholde øh, medlemmer på i et community uanset om det er gratis eller ikke. Øh, og det leder over til, at Charlotte hun spørger lige, hvad det koster, det, det vil jeg selvfølgelig meget gerne fortælle, men jeg vil også godt lige i, forlæ lige præcis i forlængelse så det er han siger, at øh, hvis jeg lige skifter over her, så I kan se det, øh, så kan man sige, øh, vi tager, øh, Jeg skal lige trykke på den rigtige her, sådan her, øh, vi tager 299 x moms øh, og måneden for, øh, for LinkedIn-brug, øh, der er ingen binding, jeg er ikke selv til noget, så der er ikke sådan noget med, at hvis man har sagt gas, ja, så hænger øh, man på det her til tid og evighed, så det koster at søge 2,99 om måneden. Og det, jeg vil sige i forlængelse af det, René han sagde, det er også, at man kan, man, man kan selvfølgelig sige, på den her måde, der skal der jo ikke være ret mange spørgsmål, før at, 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 vi, vi kan, I kunne jeg kunne sagtens tænke, nej, når René, altså når han stillede fem spørgsmål den her måde, det giver jo overhovedet ikke mening øh, at svare for 300 kroner om måneden, hvis han skulle købe den her rådgivning, så skulle han betale 1.500 i timen plus moms. Men det går simpelthen ikke, at man har den tilgang. Man er nødt til at se det her som værende, altså hvis, hvis René han bliver ved med at stille 10 spørgsmål om dagen, så kan det godt være, at vi, vi siger, René, nu skal du også altså lige skrue lidt ned, men som udgangspunkt, så handler det ikke om det, det handler om, at alle bidrager, og hvis, hvis, hvis René stiller spørgsmål, så kan vi trods alt udstille vores faglighed, øh, og på den måde, så bliver svaren jo i det. Øh, så, øh, så, så vi har valgt at køre en krisemodel, hvor det, det er igen meget transparent, det er et meget lavt beløb, det skal være attraktivt at være en del af den her øh, klub. Til gengæld er der ikke nogen binding, så man kan komme ind og få svar på et spørgsmål, og så komme kom ud igen øh, på de her ting her. Jeg har på live du kan også vise, øh, det, ved ikke, om du vil vise øh, community design. Det vil jeg gerne. Altså, nu sidder vi og snakker om, at vi har bygget et community op, og vi har mange andre, der har, kender andre, der har bygget øh, øh, hvad kan man sige, et community op. Øh, og hvis jeg er interesseret i at bygge jeres eget community. Øhm, øh, nu kommer der en lille smule salt information her. <laughs> det er bare renegietting.dk-community. Det er bare meget der slutter lidt for meget. Ja. Ja, igen. Det godt. Så, så det som Leif og Eva også har været på, det er netop, øh, jeg har et et forløb, som hedder Community Design, øh, hvor man, hvad kan man sige, hvor man, der er sådan fem grundpiller, øh, men hvordan planlægger mit community, hvordan hvordan, hvordan opbygger jeg det, hvordan lancerer jeg det, og hvordan kan jeg egentlig fastholde mine medlemmer, og hvordan får jeg det til at ja. Æm, så hvis der er nogen, der er interesseret i det, så sig til dem, jeg ved, det kommer et link eventuelt i den mail med replay, det sådan ud, er det ikke rigtig jeg? Ja. Så, jeg ikke mere. så hvad hedder det, og det kan være for sådan en klar anbefaling på vores side, at det har været for gjort, at vi har gjort noget, med... altså vi, har, vi, kunne ikke lancere så hurtigt, som vi gjorde, hvis ikke vi havde undgået at falde i nogle øh, huller undervejs. Så der har været øh, stor øh, hjælp fra, fra i den her sammenhæng. Jeg vil så småt begynde at runde af, René, fordi at at øh, I skal blive ved med at stille spørgsmål, hvis øh, I har lyst, vi skal nok svare efterfølgende, men, men jeg tænker, at vi så småt øh, runder af, øh, og øh, det gør vi jo bare ved øh, at sige, at øh, den runder vi sådan set, altid med, uanset hvad vi laver undervisning at sige. Øh, hvis I tænker, at det er noget, I skal i gang med, så handler det altså om at få eksekveret, få, øh, få som minimum oprettet en trial hos øh, den pågældende på den, øh, det kan være Circle, det kan være Mighty Network, få testet det af, men det handler lidt om, kom nu i gang med, med de her ting her, Og gjort der nogle tanker om det, hvis det er i din lille virksomhed, så vil jeg helt klart tage fat i sin så og få noget, noget sparring på det. Hvis det er en større virksomhed, så sætter jeg til en tavle og begynder at gøre nogle tanker om, hvad vi er ud af det her, hvad skal målsætninger være det, hvad kan vi lægge over, skal det være noget, der siger, at vi tager det i flere skridt hen over året, så vi ligesom ikke bare får bygget det alt for hårdt op, men, men kom helt klar i gang med at og, og eksekvere på de her ting. Der er masser af gode muligheder i de her ting her. Hvis Ja, det er det, jeg vil også... Ja, jeg vil bare lige runde, det har du aldeles ret i, men det er også vigtigt, I, sender, I sætter jer i kundested, og så siger hvor kundested sætter sig selvfølgelig spørgsmål, Hvorfor skulle jeg i alverden, skulle jeg være medlem af det her community eller fællesskab? Mm. Altså, hvad er der i det for kundeskyld? Ja. Altså, nu, nu er det sådan lidt mere, mere salgsorienteret for jeres skyld, men der skal være en grund, der skal være en absolut grund til, at, at en kunde ønsker at deltage i jeres øh, community, eller købe adgang, øh, kan man sige. Ja, ja for vores, øh, helt iskoldt kan man sige, vores øh, primære, altså ud af det der med at jeg gerne have dialog, så er det bare, at vi kan se, at der er for mange, vi underviser, de falder af hesten to uger efter, der er de stoppet med at bruge det, som vi træner dem i, og sådan er det jo ikke, det er ligegyldigt, om vi prøver at lære et nyt sprog, eller den anden, hvis ikke vi bruger det, så, så vi er meget transparente. Det er det, handler om at hjælpe dig med at være på hesten, og øh, igen og igen spille dig god, de har tænkt, at de dig god på LinkedIn. Øh, og hvis man er transparent, så tiltrækker vi dem, der hopper med på den idé, øh, og, og, og vedkender sig det. Og dem, der siger, at det er ligegyldigt, dem skal vi ikke have ind i communityet. Det gælder ikke om at få øh, flere millioner, og nu nævnte du den her, der havde 100.000. Det er super fedt, hvis vi kunne få det. Øh, vi har øh, lidt over 200 medlemmer allerede. Vi er allerede meget, meget, meget glade med, med den udvikling, vi har. Øh, så så vær transparent omkring øh, de her ting her. Hvis I har mod på noget mere øh, inspiration, så kan man sige omkring der. så øh, jeg synes jo, I skal op over og kigge forbi linkedin Community. Øh, Det Som sagt, der er jo en helt øh, gratis øh, sektion, man kan prøve, og, og I er meget velkommen til at øh, og skrive både til mig og til René. Og det samme gælder også, hop forbi øh, skrivekampen, øh, overveje at blive en del af det her, øh, setup, op, så man bliver spiller sig selv øh, god på de her ting. Øh, og jeg er selvfølgelig også meget velkommen til at connecte med, med René og mig på LinkedIn. Vi er begge to altid friske på, at I, I må også ringe, hvis I har spørgsmål om ting. Det er jeg sikker på, at man også må med René, sådan at man ligesom kan komme videre. Vores ambition for René og mig med i dag, det er sådan set mere, at vi vil gerne hælde noget mere benzin på ideen omkring community, fordi vi synes, det er en super spændende måde at tænke og arbejde med de her ting her på. Så øh, tusind tak for, at I, øh, I kiggede med. Hvis der nu er nogle spørgsmål, så kan vi lige runde af øh, med med det. Så skal I være velkommen til at skrive. Ellers så vil vi sige øh, øh, tusind tak, fordi I kiggede med. Tusind tak for, for spørgsmålet. Vi skal nok sørge for, at I får tilsendt øh, link til øh, replay og slides. Og det er jo sjovt nok over på community'et, at I, øh, I ender i den her sammenhæng her. Ja. Ah, det var en lille fælde, eller? Det var en lille fælde. nej. Nå, men vi altså I, i stedet for, at vi, det skal være i stedet for, at vi bare laver trafik, der ryger på YouTube, og så sender vi den over på mm. et sted, hvor de kan downloade slides, så kan man sige, øh, altså, vi bruger det faktisk også, udover det, at der er den fælde i det, siger, så kan vi jo tvinge folk over at kigge på det her ting. Den anden ting, vi bruger det til, øh, som jeg synes er helt genialt, det er, når vi har en eller anden undervisning, hvor der er nogen, der snakker om et emne, det gør vi for eksempel hvis der er nogen, der spørger, hvad med, med det her community? Så i stedet for, at jeg skal sidde og bruge en time på at forklare, hvad vi øst og vest, så kan jeg jo netop sige, ved du hvad, jeg lavede et, øh, et webinar en en timesvarighed med en herre, der hedder René Jetsing, hvor vi taler om her med, hvad er for og imod, og hvad er der er at finde og sådan noget. ting. Hop lige over på vores community. Du kan bare gå ind og lægge ind talkshowet -de arkiv. Der kan du finde det helt kvitterfrit. Og folk behøver ikke at være logget på for at se den der. Det, det kan de blive senere ind, hvis de vil stille spørgsmål. Så der er både en outing, ja, jeg også... og så alligevel en reel intention om at lave uh, videsten på den her måde. Selvfølgelig. Jeg vil da også sige, hop over på LinkedIn Community. Jeg er også selv uh, medlem derover, og, og der kan jeg også fange mig over, ja. okay? Jeg vil jo gerne uh, runde af ved at sige, tusind tak for, at du kan stille op, René, og dele ud af dine uh, erfaringer og guldkorn med de her ting her. Uh, det var rigtig fedt, og uh, det kan jo være, at vi skal gentage det igen om et halvårs tid, og så se om uh, ikke at uh, for det første få noget nye ombord, men det kan også være, at der sket noget i vores community-verdener, som vi har lyst til at dele om. Så det, det jeg tænker, jeg tager fat i der bagefter og finder en ny dato øh, meget snart. Jamen, det kunne sagtens tænkes. Så tak, fordi I måtte være med. Jamen, det er godt. Og tusind tak til jer ja, endnu en gang, og tak for søde øh, kommentarer. Øh, og også fedt at høre, med Flemming, han også er med fremover på community. Kan I have en øh, god dag. Vi ses på øh, LinkedIn, og måske også på LinkedIn Community og Skrivekæmpe. Så øh, have en dejlig dag. Vi ses. Heldig med. Hej. Hej.